del af landet. Det er sådan lidt nede i den nørdede detalje måske. Det er ikke sikkert, de kommer. Men faktisk så er det jo også således i dag, at der er andre end os meteorologer, der er sådan lidt nørdede med vejret. Der er faktisk et stigende antal mennesker, som selv interesserer sig for vejret og har det som hobby. Yndlingsvejr, det er torden, hvor man kan stå ude og se de fantastiske lyn. Jeg er måske bare lidt småtosset. Han er bidt af en gal vejrhane. Døgnet rundt opdaterer den 27-årige vejrfreak data om vejret på sin hjemmeside. Han får oplysningerne fra vejrstationen i baghaven. Det er vindmåler og vindhastighedsmåler. Temperaturmåleren, som så er kapslet ind for, at solen ikke skal varme den op. Det vi står ved her, det er regnmåleren. Interessen for vejret startede for flere år siden. Og det skete bogstaveligt talt i de højere luftlag. Det startede med flyveren her, og når jeg fløj, så var den følsom over for vind, og det irriterede mig, at jeg ikke kunne gå ud og flyve, uden at vide, om den blæste hen til naboen, eller om jeg kunne få lov til at flyve fred. Så det blev en vejrstation, og så kunne jeg ligesom se, hvordan det var deroppe, hvor den er. Det er ikke kun som modelflyver, at vejrnørdens viden om blæst og regn kommer ham til gode. For når snakken går over en god middag, er vejret et sikkert hit. Det giver jo nogle samtaleemner ude, når man er hos folk, altså til privatfester og sådan noget. Der bliver også snakket vejr. Alle snakker vejr. Så alle vil vide, hvordan det er, og vil helst have det godt. Jeg ved faktisk ikke sådan nøjagtigt, hvor mange mennesker, der selv observerer på vejret, men tallet har været temmelig stigende her i de kommende år. Lad os prøve at kigge på, hvordan temperaturerne ser ud i Europa i morgen. Her på vores kort kan vi se, at der ligger en god gang koldluft hernede over Central- og Østeuropa. Faktisk har der været sne i de østrigske alper, og også i Norge har der i øvrigt været sne allerede her i starten af september måned. Men luften, der kommer ind fra nordvest ind over Danmark, er sådan set ganske lun, og det ser ud